sig som fødselsdagsfesten. Kan du få øje på pingvin fødselsdagsfesten? Ja, der er den jo. Herr Pingvin glæder sig utrolig meget til at komme ned med isen til fødselsdagsfesten. Men nu er solen ved at komme frem. Den vil hurtigt få isen til at smelte. Bare rolig, herr Pingvin. Rumskib skal nok sørge for, at isen når frem til festen i tid. Han kan køre super hurtigt. Hvad er det? Isen!